Når jeg tænker NLP, så tænker jeg kommunikationen mellem to mennesker på en måde, der gør det lettere at mødes, der hvor den anden person er. Det har givet mig større indsigt i, hvem jeg er som menneske og hvilke ressourcer jeg har. Og det har givet mig en bedre forståelse for, hvor jeg er på vej hen og hvad jeg egentlig ønsker mig i mit liv. Så jeg har fundet det meget berigende at komme ind i NLP'ens verden, og jeg glæder mig til at fortsætte på masteren. Min introduktion til NLP kom via en veninde, som havde været til et kursus med Per. Og jeg så den forandring, hun havde gennemgået. Og det inspirerede mig rigtig meget til at se, hvad det var for en uddannelse. For jeg kunne se, at det havde givet hende en masse, som jeg også gerne kunne tænke mig at opleve. For mig har NLP givet mig en større indsigt i, hvem jeg selv er. Og en større rummelighed over for andre mennesker. Det synes jeg er meget givende, fordi det bløder mig lidt af i nogle indimellem lidt hårde kanter. Så det giver mig en blødere kant, en bedre modtagelse hos andre mennesker, fornemmer jeg. Det spændende ved at arbejde med NLP i et hold, er jo også, at de forskellige mennesker de kommer ind med hver deres input. Og det gør, at vi er meget forskellige alle sammen, og alligevel får vi et fælles fundament. Hvis jeg sammenligner det lidt med at være sammen med venner, så vil det tage rigtig mange år at komme til at kende hinanden så godt, som vi egentlig gør, selvom vi startede som vidt forskellige mennesker. Så det er en meget berigende rejse.